Hvem er det? Det er ikke til dig. Vi vlogger. Det vi... Hej. Godmorgen. Jeg er lige vågnet, og klokken den er sådan cirka 9:15. Og jeg har røde læber, men jeg faldt i søvn med røde læber i går, så jeg var bange for, at der ligger læbestift et eller andet sted i min seng nu. Men i dag der vil jeg lave en vlog, hvor jeg skal til sådan noget på min efterskole. Jeg kan lige prøve at forklare lidt mere om det, når jeg ser lidt mere sådan, hvor jeg faktisk ligner et menneske. Imens min dagcreme den lige tørrer lidt ind, så vil jeg lige fortælle, hvad det er, vi egentlig skal i dag. Fordi at i dag, der skal vi op på min efterskole, som er Brødruphus efterskole. Der skal vi op til sådan noget kommende elevers et eller andet dag. Jeg har styr på mit shit. Nej. Men vi skal i hvert fald være der over 11:30, og lige nu der ved jeg ikke, hvad klokken er. Det kommer nok til at stå nede i et hjørne. Det kommer til at stå hernede, tror jeg. Men jeg håber bare, at vi nyder at se med i dagen. Jeg har fået lagt min makeup nu, nu er planen egentlig bare, at jeg skal tage noget tøj på, og så vil jeg lige sætte mit hår også. Wow, se hvad jeg lige har fundet. Kyssemærke, yes. Okay, lige nu der sidder jeg lige og tisser, men altså det gør folk jo, så det er lige meget, ikke? Men jeg troede faktisk, vi skulle køre kvart over, det tror jeg sagde, men vi skulle vist åbenbart først køre 25 eller sådan noget. Og det er den faktisk nu, så jeg går mig lige færdig, og så kører vi. Mor, hvor lang tid er det til at køre? En time? En time. Dejligt. Vi skal være deroppe 12:30, eller der skal vi i hvert fald være deroppe. Prøv at se vejret. Det er fucking dejligt, mand. Og solen er herovre. Jeg er slet ikke klar over, at vi skal have en hold. Nu står jeg med i vejen, så vi kunne ikke komme til at tanke. Ja, det er ikke lige sådan med gamle mænd her i Gærlev. Kører bag sådan en mega langsom køretøjsnode, jeg ved ikke hvad det hedder. Hvad kører vi? Vi kører 25 km/t. Og vi er sådan allerede forsinket i forvejen, ikke? Og vi skal være der om 7 minutter. Det kommer vi sgu ikke til. Nej. Skal den samme vej som os? Yep. Ej, pis, mand. Så er vi her, og der er lidt vind, så jeg ved ikke rigtig, om I kan høre os, men vi er her nu, og den er lidt over 30. Men altså, det går nok. Lige nu, der står jeg inde på et toilet, og det er fordi, at vi har lige haft teaterundervisning, fordi mit linjefag, det er teater. Jeg står nemlig på efterskolen lige nu, ikke? Vi kom lige præcis til tiden heldigvis, og så startede vi ud med at lige høre noget foredragsnode om, hvordan det skulle sådan foregå. Og så bagefter så fik jeg i en 1,5 time, så skulle jeg have teater. Og nu står jeg ude og skal sætte tisse. Lige nu der sidder vi lige og får en bolle og noget vand. Og jeg sidder sammen med en, der hedder Nicoline, som også har talt sammen med mig, men hun vil ikke filmes, og det er okay. Men hvad er det egentlig, vi skal efter det her? Vi skal lave sådan nogle aktiviteter. Vi skal lave aktiviteter. Jeg ved, at vi skal prøve tøj. Jeg har taget billeder til hele året. Ej. Skal vi have taget billeder? Ja, det tror jeg simpelthen, hvis I har været sidste Godt, vi skal nu i gang. Vi mangler at svare på det sidste. Hvad? Nej, sammenhold. Er det ikke sammenhold? Jo, sammenhold.
Sådan. Vi er færdige. Vi har lige prøvet tøj i. Yes. Men det er også ikke til dig. Det er ikke til dig. Vi vlogger. Hej. Kan I have det godt? Vi har prøvet tøj. Vi Var det flot? Ja, det er meget, meget flot. Vi prøver. Ja. Okay, vi skal til at se gymnastikopvisning med de gamle elever, dem der var her før. Ja. Ja, det er sådan set bare det, vi laver. YouTuber. Ja, hun Ja. er. Så nu joiner jeg bare sådan. Jeg er ved at blive fame her. Hej. Ej, hvor sjovt. Ja. Vi har lige været inde og se gymnastikopvisning nu, og jeg tror egentlig, vi er ved at være færdige nu. Skal vi så ikke bare hjem? Jo. Ja, jeg skal til at have McDonald's nu. Mac'en, dejligt. Og vi er tilbage i Randers. Turen er faktisk gået mega hurtigt hjem, så det er meget dejligt. Vi har kørt i 40 minutter, og vi er nok hjemme om 20 minutter, men vi skal lige, mor skal lige ind og have lige en Netto. Og jeg skal lige have noget McDonald's. Så. Yes.